Filmen Familien Olsen havde premiere den 18. marts 1940. Det er en ASA-film af Aliso Friedrich og Lav Junior, og i rollen som lystig værtshusgæst finder vi den fremragende skuespiller Sigurd Langberg. Hvad var det, du sagde, navnet var? Olsen. Det er rigtigt. Skål, Olsen. Nu er glasset top. Det var jo nok ærgerligt, hvad? Du kan få en til. Sikke det gætte, hverken. Ja, pøs bare på. Det er ikke hver dag, man får konjak. Det er ellers kun i juli, når den store velgøren her fremme. Skål! Vi synker. Sigrid Horne Rasmussen repræsenterer miljøets lette, tjenstvillige garde. Kender du det at have en skidt samvittighed? Jeg kender sgu ikke andet. Det er en stykke ting. Det bliver en vane, Olsen. Jeg kan lige frem gå og savne det, når jeg ikke har et eller andet forkert på samvittighed. Det er ligesom om, man ikke er rigtig klædt på. Tillader du? Nu må du faktisk også hellere købe hele flasken. Du har ligefrem ikke råd til at lade være. Tag den med en drap, sagde statsadvokaten. Og han må vide det, for han er en klog mand. Statsadvokaten? Er du den? Hvad er du så lavet? Er du lige kommet ud? Jeg skal lige dag. Jeg har dømt. Jeg har været dommer. Ja, jeg har været statsminister. Men det var der ikke noget ved. Vi synker af dommer. Kender du noget så forfærdeligt som at have magt? Magt? Jeg er mig aldrig haft. Jeg har 2 gange haft det ligger jo. Men det er måske noget lignende. Her går man rundt som en stille og lovlydig borger. Taler sin hundeskat og sin lysregning til tiden. Og blander sig ellers ikke op i noget. Så kommer de pludselig og giver en et ansvar. Men det kan de heller ikke være bekendt. Nej, det skal der heller ikke finde dig i, Olsen. Det gør jeg heller ikke. Der er mennesker, der ligefrem er født til ikke at kunne bære et ansvar. Det tynger som et møllehjul på deres skuldre. Altså, nu husker jeg engang, at Napoleon havde fået en knude på maven, og så siger dyrlægen, han vil gerne operere ham, hvis jeg vil tage ansvaret. Det gjorde jeg. Og så døde Napoleon under krigen. Ja, det var min skyld. Hvis jeg ikke havde taget ansvaret, så havde måske Napoleon levet endnu, ikke? Ham kejseren? Nej, en lille hest, jeg havde. Nærmest en lille islænder. Hej jo, Rasmus. Hvad? Han er der ikke død? Jo, for en måned siden, men det kæme. Der skulle synges meget mere konjak endnu. Konjak? Det har jeg ikke lugtet siden min konfirmation. Jamen kom så bare her. Olsen giver. Ikke også Olsen? Selvfølgelig giver jeg. Ja, flot i dag. Jeg har lige givet mig 2 års fængsel. Sig mig, hvem fanden tror han er? Han var en stor mand. Han var en fin mand. Men jeg dømte ham. Nævning Olsen dømte ham. Jeg dømte for jer alle sammen. For hele folket. Det er fint med dig, Olsen. Jeg er meget tilfreds med dig. Jeg sværede ham ud. En stemme kan gøre udslag. Og det var min. Jeg tog hans hjem fra ham. Jeg slog ham ihjel. Jeg skulle også slå Napoleon ihjel. Jeg er stolt af at kende det, Olsen. Skål! Og af helvede se med det hele. Skål! Vi synker! Så har vi jo tyren Ferdinand. Kom ud og danse, Sofie. Men frøen, det kan jeg ikke. Jeg har sorg. Har du mistet din hund? Ja. Min selvagt. Ikke Anne. Kom du bare ud og nappe en bumse, Daisy, så hitter vi den nok igen. Er du tosset, søster? Han er dommer. Ja, så du er ved i løb. Derfor kan du da godt trænge til emotion, ikke? Nej, frøken, jeg må gå. Jeg må hjem. Nej, lad nu være, Olsen. Jo. Vi sagde lige at have det så rart. Jeg må gå.
Olsen! Jeg må gå. Jeg må hen og tale med Sønder. Hov, min herre. I glemte vist at betale. Med familien Olsen sluttede det nære filmsamarbejde mellem Assa og Osvald Helmuth. Den 9. april 1940 kom med den tyske invasion og de 5 mørklagte år, hvor Osvald havde fuldt op at gøre med at sprede lys og smil fra revyscenerne. Hvis du er en ensom fyr, gå så på eventyr. Lykken er på andre vej, og den venter på dig. Hjerter og danser, vandrer man om i år. Man er forelsket. Glæder lite spor, lærer man at forstå. Man er forelsket. Al dit tvivl og din bekymring er med lidt forbi. For i dag har livet atter indhold og værdi. Hver dag mange mil iler man med et smil, når man er forelsket. Og alt ender lykkeligt i dansk kolonihave-idyl. Kramstrup, hvor har vi det egentlig godt. Alt for godt. Det vil jeg sgu nok sige. Nu tænker jeg ved på, at de har glemt fra bederne.